jeg gøre det. Jeg kunne også bare gøre det, når jeg fik den her, og så kunne jeg bare spille ned på ham. Cirka 1 meter. Så her. Hvorfor er det smart at gøre det her, og ikke der? Præcis, så hvis jeg spiller det her, så vil jeg ikke kunne nå at løbe fra Franco. Men nu er jeg oppe i fart, og når jeg spiller den forbi ham her, så skal jeg tage et skridt, og så er jeg forbi ham. Okay, så brug jeres fart, når I kommer ned mod Franco, når I ligger tryk. Brug jeres fart til bare at løbe forbi ham. Spil bolden, når I er tæt på. Nej, bare herned, herned. Så står 2 der. Ja, der er nogen, der bytter forkert. Man går derfra, dertil, dertil. Dertil. Vi kører. Yes, der var den. Kom on, den tæller. Den tager ud af banen. Ikke lige vent til folk ud af banen, og så bliver jeg sindssygt. Så bare det, vi ved, at vi skal lave hen bagefter, det er jo fuldstændig, og jeg er simpelthen lige nu. Du må op på stedet, John. Jeg går ned. Nej, det ser også blevet køligt her igen. Modsætningen.